sjoveste ved at være med på den her festival, det er helt klart sammenholdet og den positivitet, der er mellem folk, selvom vi egentlig ikke kender hinanden, når vi dyrker sport. Jamen, det fedeste er egentlig lidt at så komme ud også og møde andre mennesker og sådan, bare få lov til at være aktiv. Det fedeste det er, at vi får sammenhold med alle klubberne, der er rundt omkring, og vi kan ryste sammen. Det er, vil lige påstå, Danmarks bedste, smukkeste og eneste idrætsfestival for psykisk sårbare. Den har ikke mindre end over 300 aktive personer, idrætsdeltagere her i de her dage. Der er 16 aktiviteter, men der er faktisk også masser af socialt samvær. Der er musik, der er dans, der er glæde. Det med at sidde og have det rigtig svært, det kræver mange ressourcer at træde ud af døren. Og også at træde ind i fællesskab. Det er ingen tvivl om, at der er rigtig mange, der kommer meget opløftet hjem herfra og boostet med energi til netop at håndtere deres hverdag og komme sig igen og komme ud og leve livet igen. Jeg har gennem det sidste års tid brugt idræt rigtig meget til også ligesom at arbejde meget med mig selv mentalt, komme ud fra blandt andet depression og sådan noget. Det har givet mig en hverdag og en rutine, jeg bygget op lidt omkring den. Inden jeg startede i IFS Festivalen, havde jeg måske den der følelse af, at jeg ikke havde noget at byde andre mennesker, fordi jeg var sådan lidt akavet op med andre mennesker og sådan noget. Men nu har jeg faktisk fundet ud af, at jeg har noget at byde på. Ja, nu har jeg 4. Stort svin! Tak for det. Jeg synes i virkeligheden, at det må være det aller vigtigste, det er, at man også skal kunne leve et liv. Og det er lige præcis det, man gør her.